Josef, velkommen til Vildfort Lounge. Tusind tak, og tak for at jeg måtte være med. Det er dejligt, at du har lyst. I dag skal fansen have lov at lære dig lidt bedre at kende. Nu har du været Brøndby-spiller i et par måneder. Ja, jeg tror halvanden måned måske. Ja. Hvordan har det været at falde til herude? Det har været mega fedt. Altså, jeg kunne ikke rigtig sætte en prik på noget, som ikke har været, som det skulle være. Det har været en fed gruppe at komme ind i, og staben og alle rundt omkring. Og selv jer og alle fansene har vi hørt herude nu. Og bare selve sætte op herude er helt fantastisk. Lad os lige starte med, at du skiftede fra HIK til Brøndby den her sommer. Hvad tænkte du første gang, du hørte om interessen for Brøndby? Da jeg hører om interessen, så er det noget længere tilbage. Og der virker det lidt som noget, jeg ikke rigtig troede på, for at være helt ærlig. Jeg kan huske, at min far sagde til mig, at siden jeg var lille, det faktisk var hans drøm, at jeg skulle spille for Brøndby en dag. Og på en eller anden måde så jeg lidt et håb i den her chance, men jeg tvivlede sgu på, at den ville holde så længe, deres interesse. Mm. Men det gjorde den, og det er det her, jeg Brøndby spiller. Hvad gjorde du da af tanker om skiftet til Brøndby i forhold til, at du jo bliver en transitionsspiller her? Du er jo ikke hentet til at gå direkte ind på Superliga-holdet. Så hvad gjorde du der overvejelser? Efter at have været i snak med John Møller, som er scoutingchef og CV, så fik de lagt en rigtig god plan for mig. Og en plan, jeg tror på, at jeg har fået en lang kontrakt, så jeg når at vise mit værd. Mm. Og så bliver der selvfølgelig spillet en masse kampe i år, og især også reserveholdskampe. Og jeg har jo mulighed for at spille de her U20-kampe som U20-spiller. Så jeg er sikker på, at der er nok kampe for mig til at kunne vise mig frem. Og nu har jeg jo trænet med herude i halvanden måned minus 2-3 dage eller sådan noget. Og jeg er sikker på, at jeg nok får tid nok til at kunne vise mig frem, og at det er den rette plan for mig. Hvordan har det været at falde ind sådan i niveauet? Fordi når vi har set træning, og så har vi faktisk været lidt overrasket over, hvor hurtigt du ligesom har tilpasset dig niveauet, ser det ud til i hvert fald? Ja, jeg synes i hvert fald, der er stor forskel på nu, og så min første og anden træningspas. Det er klart, at jeg kom også for en sommerferie. Jeg kom senere i gang. Og de havde allerede været i gang i 2 uger. Det var klart, at tempoet skulle tilpasses. Og hvor hurtigt det ligesom går, når man får bolden, når man tager de her beslutninger. Men det er ingen tvivl om, at jeg føler mig mere klar i hovedet nu, og bedre forberedt, og klar til at gøre det, jeg skal gøre på træningsbanen. Men selvfølgelig er der også nogle tekniske og andre ting, der ligesom skal forbedres. Mm. Er der nogen fra truppen, som har været sådan ekstra gode til at tage hånd om dig som ny spiller i klubben? Generelt, de alle sammen har været rigtig gode. Der er ikke rigtig nogen, som ikke har været gode til det, men selvfølgelig har man siddet mest med de unge, og blandt andet Shakvir og Anis, som man har kendt en smule, inden jeg kommer til. Ja, og du kendte også Kvistgaard, ja, og yes. Jonathan Egidius, er det ikke? Yes, ja. Og vi var samme årgang og spillede en masse kampe mod hinanden de sidste 7 år, måske 6 år, vi spillede mod hinanden hver halv sæson. Nu spillede du din første kamp for Brøndby ude i Halsted Øster. Starter man lige med at banke 2 basser ind. Hvordan var det egentlig at spille det var en kamp fedt. Der? Det var fandme fedt, især også fordi, at det var den eneste træningskamp, jeg var med til, hvor der faktisk var nogle tilskuere. Og jeg kunne høre folk sige mit navn, og der var jo folk, der klappede, og fans var der, og de så pænt imod os, da vi gik af spillerbussen, og der var bare pisse fed atmosfære, og mega fedt at få scoret i sin første kamp. Ja, fordi det ville også lige at gå ind og sende et signal om, at du ikke er her for sjov. Ja. Du er for at score mål. Ja, det er i hvert fald det, min drøm er, at jeg kom her og score mål og kunne afgøre nogle kampe og kunne udvikle mig. Så det var fedt i hvert fald at få scoret 2 i den første kamp, og så håber jeg på, at jeg kan blive ved med det, når jeg får chancen igen. Du nævnte tidligere, at det var din fars drøm, at du skulle spille for Brøndby. Jeg ved også, han gav dig en særlig gave, da du så var herude og skrive under. Ja, mine forældre er Brøndby-fans, og jeg er faktisk selv vokset op på Østerbro, og som barn havde man lidt flere FCK-fans som venner end Brøndby-fans. Og så har mit forældre jo hele tiden prøvet at overtale mig til, at jeg skulle være Brøndby-fan. Og jeg var lidt usikker på det som mindre. Og så glad for, at jeg ligesom kunne få et tegn af dem ligesom. Og så fik jeg sådan en udbane, tror jeg, sæson 05-06. Som han har haft her de sidste 15 år. Og så blev det ligesom min trøje nu, hvor jeg skrev under, og det var ligesom mit breakthrough, eller hvad man siger, til Brøndby. Hvor stolt er dine forældre, at du nu er her? Jeg kan slet ikke beskrive, hvor stolt jeg er. Det er nærmest, det er jo min største drøm nogensinde, der går i opfyldelse at være her. Og jeg tror, det er de fleste drenges drøm, der går i opfyldelse. Men det er endnu større drøm, der går i opfyldelse for forældrene, at de kan se, at deres børn, der har knoklet og arbejdet de sidste 12-13 år for at opnå deres drøm, gør det. Så jeg er sikker på, at mine forældre er rigtig stolte af mig. Hvad har dine forældre betydet for, at du er kommet så langt, som du er nu? Helt vildt meget. Altså, jeg kan ikke rigtig beskrive, hvor meget mine forældre har gjort for mig.
jeg havde også perioder, hvor man var lidt yngre, hvor man ikke syntes, det var så sjovt at spille fodbold længere, og ens bedste kammerater stoppede til fodbold og begyndte at lave noget andet. Og jeg selv stod i den situation, og jeg overvejede, om jeg skulle gøre det, eller om jeg ikke skulle gøre det. Og senere endda, jeg tror, at i starten mellem U17 og U15, så har jeg også en periode, hvor jeg bare ikke udvikler mig særlig meget, og virkelig hård periode på banen, og har ikke rigtig nogen glæde ved at komme til træning. Og jeg var i en periode, hvor faktisk der var ikke særlig mange, der troede på mig i min klub, men jeg har altid haft fuld opbakning hjemmefra, og det har jeg stadig nu, og jeg ville overhovedet ikke have kommet så langt uden den opbakning, for det var det eneste, jeg havde på nogle tidspunkter. Ja. Du startede din karriere i Skjold, ja, da du var lille, og så skifter du til HIK. Mm. Hvornår? Jeg tror, det var mellem omkring U12, så det må have været 2013, 8 år siden. Hvorfor rykker du til HIK? Tænker også, der måske var andre klubber inde i billedet på det tidspunkt? Ja, der var ikke sådan specielt mange andre klubber, men på det tidspunkt, når man var U12, så kunne man jo bare skifte klub, hvis man havde en ven på et andet hold, og man kunne ligesom komme til prøvetræning. Men vi havde sådan et samarbejde med HIK på det tidspunkt i Skjold, og så tror jeg, en gang om ugen, så blev vi trænet ligesom af deres træner, og så de bedste også kunne komme til HIK og træne med hele deres hold en gang om ugen. Og så da det blev, jeg tror, det var omkring påskeferie eller et eller andet, så fik jeg snakket med træneren, og han fik snakket med min far, og så fik jeg mulighed for at kunne starte op der efter en ferie. Ja. Og så har jeg spillet der lige siden, fra U12 til senior. Og så havde du den her, du fortalte lige om den der lidt bumpede periode. Mm. Hvornår begynder det så at gå rigtig stærkt for dig? Kan du huske det? Jeg tror, det er mit andet års U17 år. Mm. Der går det helt vildt stærkt. Der har jeg udviklet mig sindssygt meget, hvor jeg har haft den her lille nedtur et år, halvandet år inden det. Og jeg tror, jeg blev rigtig meget stærkere af det, og fik ligesom den her selvtillid og tro på mig selv, og har virkelig skulle arbejde for tingene. Og så har vi et vanvittigt godt år, det andet års U17. Jeg kan ikke huske, om vi bliver nummer 2-3 i U17-divisionen, og jeg tror, jeg laver 20 mål på i U17-divisionen. Og der gør det ligesom op for mig, at det her kunne ikke være sket, hvis jeg ikke har haft den støtte fra mine forældre tidligere. Og der tror jeg virkelig på, at på det tidspunkt, at jeg kan godt, og jeg kan komme langt længere, end hvor jeg er nu. Ja. Altså, var det drømmen hele vejen igennem at skulle op på øverste niveau? Fordi man kan sige, der er jo den klassiske vej at være i en talentafdeling i Brøndby eller FCK eller FC Midtjylland, og så har du udtaget en lidt anden vej. Ja, selvfølgelig. Der var ingen drøm, eller der er ingen tvivl om, at som lidt yngre, da man måske var U13, 14 og 15, der gik man lidt mere op i at spille på de største adresser. Men der i slutningen af de der U15 år, det er der, hvor jeg har den lidt dårlige periode, så ved jeg godt, at jeg har jo ikke mulighed for at komme til nogle ligaklubber på det tidspunkt. Så der ser jeg, at min eneste chance, det var i HIK, og så fik jeg vist også en ny træner, der havde lidt mere tro på mig, og jeg fik ligesom min gejst igen, og så vidste jeg godt, at det var den vej, jeg kunne tage, og at jeg vidste, at alle veje er ikke ens, og så tog jeg den på min måde. Men er det i virkeligheden en lidt undervurderet vej at tage, fordi man får jo meget værdifuld erfaring med at spille seniorfodbold? Ja, selvfølgelig. Altså helt klart, hvis du kan få seniorerfaring hvor som helst, så er det en positiv ting. Men jeg tror også, det er en lidt undervurderet vej, fordi der ikke er så mange, der har taget den endnu. Men det er der herude, der er der nogen, der har vist blandt andet Shakir og Anis, og jeg tror også Peter spillede en smule i 93. Ja. Men jeg tror, det bliver en meget mere normal vej, så man kan sige det på den måde om 10 år, men ikke der er mange flere, der har taget den samme vej der. Ja. Hvad har det givet dig med, at du tog den vej, altså til Brøndby nu? Jeg synes, jeg går næsten fra at være anden års U17 eller et halvt år, første års U19 til at blive seniorspiller. Og det mentale, altså det var nogle helt andre typer skideballer, man fik. Det var nogle andre typer mennesker, du træner med og omgives dig med. Og det er et helt andet spil at spille voksenfodbold, så jeg tror, det har givet mig hår på brystet og ligesom kunne lære de her modgange, som der også er, og hvor vigtigt fodbold også er. Fordi som U17-spiller, der gik du på gymnasium måske, eller du gik i skole, så tog du til træning, og så tog du ud og hyggede dig bagefter med dine venner eller før træning. Mm. Og det, selvom det bare er anden division, så er det en anden hverdag at skulle spille ting i fodbold, og med nogen, der også ligesom er sultne efter mere succes og så videre. Ja. Og hvordan oplevede du så, når du kom op på seniorholdet, og du har sat en rigtig god sæson, ikke? I HIK? Ja, altså jeg er senior, ikke? Ja. Ja. Kan du mærke, at der begynder at komme noget mere interesse fra ikke kun Brøndby, men sådan generelt? Altså, jeg har en okay halv sæson derfra, eller ikke noget særligt fra det første halve år.
Men jeg spiller, og jeg spiller i en ung alder, og der ved jeg godt, at der er nogen, der kigger på mig. Jeg ved godt, at jeg er interessant for nogen, og er ligesom også i snak lidt med Per, der er sportschef på det tidspunkt. Og der skriver jeg så under på min seniorkontrakt i HK, fordi at situationen var, som den var. Og efter det, omkring det her vinter, så går det jo mega hurtigt det næste halvår. Det halvår, vi lige har afsluttet, kan man sige, fra januar til her juni. Hvor jeg er med i mål og assist, og spiller meget mere fast, end jeg gjorde det første halvår. Og der mærker jeg meget tidligt, et par kampe inde i forårssæsonen, at der er interesse for flere forskellige klubber. Så der var andre end Brøndby inde i billedet? Ja, men jeg var ikke rigtig i tvivl om, at hvis Brøndby holdt interessen så længe, så skulle det selvfølgelig være Brøndby. Kan du sige, hvad for nogle andre klubber der var? Det ved jeg ikke, om man må sige for det. Men andre fra Superligaen? Nej, så første division. Okay. Og så var der ikke fra Sjælland Superliga, men der var et andet Superliga. Okay. Du behøver ikke at komme mere ind på det, hvis ikke du har lyst. Men hvad betød det for dig, den her vedholdende interesse, som Brøndby havde i dig? Det var der, hvor jeg virkelig følte mig tryg. Fordi jeg vidste godt, det var ikke nemt at skulle spille en halv sæson, når jeg vidste, at på tribunen og på lægterne sad der nogen, der kunne holde øje med mig. Og det handlede om min fremtid, og det handlede om, hvor jeg skulle spille efter sommer, og måske resten af mit liv. Men det Brøndby ligesom gjorde, som ingen af de andre klubber gjorde, det var, at scouten John Møller, han var der hver gang, og jeg fik ligesom feedback igennem min agent efter hver kamp. Jeg fik screenshots af beskeder, og jeg vidste ligesom, jeg havde hele tiden en fornemmelse af, hvad han synes, og hvad Brøndby synes efter hver kamp. Ja. Og det var jo ligesom det, der gjorde, at jeg vidste, okay, så er de virkelig interesseret i forhold til, at min agent også bare ringer og siger, at den her klub kigger også på dig. Men ja. Så hørte jeg ikke mere fra det en måned efter, hvor de siger, at de kigger stadig på dig. Mm. Men Brøndby havde ligesom en god feedback-model, hvis man kan sige det på den måde. Og at det gav mig noget ro, når jeg skulle spille, at okay, selvom jeg måske ikke spillede min bedste kamp, så fik jeg også stadig ros for nogle enkelte ting og fokuspunkt på, hvad jeg skulle gøre ellers, for at stadig virke interessant. Ja. Så nævnte du, at der blev lagt en god plan for dig herude. Kan du gøre os lidt klogere på den plan? Ja. Som sagt, du har fået en lang kontrakt. Ja, det er lidt simpelt, ikke? Men første prioritet var ligesom, at jeg skulle få en lang kontrakt, fordi at det er lidt risky ligesom at tage en chance med en etårs for mig nu, og skulle tage en U20, efter jeg spillede et år senior. Ikke? Så at jeg ved, at jeg har tryghed de næste 3 år af min kontrakt, at de stoler på mig, at jeg kan nå at vise mig frem på den tid. Det var selvfølgelig det vigtigste. Så det, at i år, at jeg har muligheden for at spille alle kampe på både U19 og på seniorniveau. Så jeg er sikker på, at jeg skulle spille kampe lige meget hvad. Og så er det en ung trup, og det er en klub, der gerne vil bruge unge spillere og udvikle spillere. Og at jeg ligesom havde været i snak med Shakvir og Anis udefra inden, og at de overbeviste mig, hvor meget de selv troede på det, og jeg kunne se, hvor meget de selv udviklede sig. Ja. Så det var faktisk en no-brainer, hvis man kan kalde det, ja. At komme herud. Og nu, vi kan jo se på dig, at du er en stor dreng. Du har spist op. Ja. Ja. Men hvordan vil du beskrive dig selv som spiller? Altså, hvad er dine styrker? Ja, altså, der er ikke nogen tvivl om, at med fysisk størrelse, jeg har noget fysik, og jeg kan godt lide at bruge det, og det har jeg også brugt rigtig meget og udviklet mig rigtig meget på i anden division, hvor jeg spillede de her seniorkamp. Men det skal helt klart også tilpasses her, fordi at det går hurtigere, og jeg skal være hurtigere til ligesom at bruge min fysik og tage mine beslutninger og beskytte min bold. Men helt klart, min fysisk størrelse, og så vil jeg sige, at jeg er målfarlig, og at jeg søger målet hele tiden og vil afgøre kampen, når jeg kan. Altså, når man bare lige ser på det, så minder du jo selvfølgelig mere om Andrea Pavlovic end om Simon Hedlund. Mm. Har du kunne bruge Paolo sådan, i forhold til at lære nogle ting af ham? Ja, bestemt. Paolo, han er helt exceptionelt god i at det der som opspilstation, som man kan kalde det, at beskytte sin bold og ligesom være en vigtig del af holdet til at ligesom kunne holde fast i bolden og hjælpe de andre med at finde de rigtige positioner. Mm. Så ingen tvivl, der kigger jeg rigtig meget på Paolo om, hvordan det er noget, jeg skal ligesom tilføje til mit spil, at kunne gøre det på det her niveau, at beskytte bolden og være effektiv for mine holdkammerater. Men jeg ser ikke mig selv som præcis den samme type som Paolo. Mm. Men lige den bid kan jeg jo virkelig tage en stor bid af ham, eller hvad man siger. Ja. Men selvfølgelig er der forskellige typer, og jeg kan tage fra rigtig mange spillere, men bestemt også fra Paolo. Hvad ser du ellers? Nu siger du, at du ikke er helt samme type som ham. Hvad er det, der adskiller jer så? Han er 100% rygspiller, hvis jeg kan sige på den måde. Han er helt exceptionelt god til at stå med ryggen. Og er næsten det eneste, han gør til træning i hvert fald, og er sindssygt dygtig til det. Ja. Jeg prøver ligesom at udvikle mig begge veje, og måske kunne være mere mobil end ham. Mm.
Det er i hvert fald det, jeg arbejder på at blive. Og så er det klart, at jeg kan tage det fra ham, og så kan jeg tage noget andet fra nogle andre. Ja. Har du sat dig nogle mål for den her sæson? Mål? Ja, altså personlige mål. Jeg ved ikke, om jeg har sat mig nogle deciderede mål, men jeg har nogle drømme for den her sæson, og jeg håber på at indfri de fleste af dem. Men, er en af dem at få debut? Ja, en af dem er selvfølgelig at få debut herude, forhåbentlig i den her Superliga-sæson. Det vil være fint. Det håber jeg, du lykkes med, Josef. Tak for det. Du er dejlig at lære dig lidt bedre at kende. Selvfølgelig. Og tak for det. Tak.